Det virksomhederne får ud af at arbejde sammen med Science er adgang til den nyeste viden. De får adgang til nogle netværker, og de får adgang til at skabe innovation, som de sådan set ikke havde mulighed for, hvis de ikke arbejdede sammen med Sciences forskere. At udvikle en kvantecomputer er en kæmpe udfordring, som ikke nogen kan klare alene. Erhvervsliv og forskerverden er nødt til at arbejde sammen. Altså den store udfordring, det er jo at tage en opfindelse fra laboratoriet på universitetet til et produkt, kunder kan forholde sig til på de internationale markeder. Det tager tid, og det er svært. It starts with basic science, then you turn that into applied science. You need different disciplines for that. You need statistics, you need the doctors, you need the specialists, and then you need to translate all that into a product. The university delivers the beginning of this whole chain of events, and they excel in that, and there's no other place where you can get that type of expertise. Jamen, universitetet byder ind med en viden om det substrat, om den biomasse, som vi gerne vil gøre noget ved. Vi ved en masse om enzymet og hvordan man laver det. Og når man ligesom blander de to ting sammen, jamen, så får man en forståelse af, hvordan enzymet virker på substratet og kan studere det. Og dermed kan vi lave bedre enzymer, og universitetet får noget viden, som de kan publicere. Microsoft vil gerne være helt med fremme på den nyeste teknologi, og vi vil gerne samarbejde med de bedste. Og på Københavns Universitet har man en lang historisk tradition for at være stærke inden for kvantefysik. Derfor er det naturligt at kigge i den retning, da vi skulle finde nogen at samarbejde med. Altså for os, der har samarbejdet med KU været en absolut forudsætning. Det er jo derfra, vi har fået al vores viden. Det er derfra, vi har kunne rekruttere alle de dygtige medarbejdere og forskere, vi har ansat gennem årene. Og så har samarbejdet med KU været med til at øge vores troværdighed. Det er hundredvis af virksomheder, som arbejder sammen med os. Det er fra store virksomheder ned til små virksomheder. Fra det lille bryggeri til den store medicinalindustri. Det er sådan, vi modtog for nylig en rapport fra Damvad, der viste, at virksomheder, der arbejder sammen med Københavns Universitet, at de vækster 7% mere end virksomheder, som ikke gør det. Det hele startede med, at professor Matthew Johnson på Kemisk Institut, han havde et gennembrud i sin forskning. Han havde udviklet nogle helt nye måder, man kan rense luft på. Vores teknologi går ud på at kopiere atmosfærens naturlige metoder til rensning af luft. Og dem sammensætter vi så på en sådan måde, at de kan blive brugt til at rense luft fra industrierne, i byerne og i bygninger. Potentialet på verdensplan er enormt. Et af de spændende projekter, vi arbejder med i øjeblikket, det er at prøve at udskifte giftige lim i f.eks. limtræsplader med en naturlig enzymatisk proces, hvor man udnytter den kemi, der allerede findes i træet. Det spændende ved at arbejde med enzymer er, at det er i virkeligheden bare katalysator af allerede eksisterende kemi. Det får ting til at ske hurtigere, uden at skal tilføre en masse kunstig kemi eller måske høje temperaturer for at lave en proces. We are aiming to create products that can help people stay healthier for longer, or that could help people who have some sort of a disease to recover from that a lot faster than they do today. We are, for example, working on weight management, obesity, type 2 diabetes, and infant health. And in the latter one, for example, we are looking into milk and trying to find ingredients that can optimize infant health. Kan vi lykkes med udvikling af kvantecomputer, så åbner det for helt nye muligheder for at løse nogle af samfundets store udfordringer inden for eksempel fødevarer, klima, energi. Men samtidig åbner det uden tvivl også for en hel masse andre muligheder, vi slet ikke har tænkt på i dag. Sådan er det jo typisk med spændende ny teknologi, at vi slet ikke kan forestille os, hvad det kan bruges til. Science er Danmarks største natur- og biovidenskabelige forsknings- og uddannelsesinstitution. Og her kan virksomhederne få adgang til tværgående forskning og samarbejder, for eksempel med fagene biologi, plantevidenskab, idræt, ernæring, fysik og kemi. Virksomhederne får adgang til den nyeste viden, og det kan de gøre enten ved at lave projekter direkte sammen med vores forskere, eller de kan have en PhD-studerende gående ude i virksomheden, som så laver forskning der.
De kan også få efter- og videreuddannet deres medarbejdere, så de på den måde får adgang til den absolut nyeste viden. The challenge for Arla and the universities is to innovate. And you have to innovate in order to remain competitive. Ved at samarbejde med Københavns Universitet, så får vi adgang til nogle af de tidlige faser i forskningen. Og det betyder, at vi forhåbentlig kan være med, når det første store gennembrud kommer. Og i en branche som vores, der gælder det om hele tiden at være med helt fremme. Det er simpelthen forretningskritisk. Vi har en fælles interesse i at få uddannet nogle dygtige studerende og dygtige forskere til Danmark. Og omvendt, vi har selvfølgelig fået en indsigt i, hvad der findes af dygtige talenter på universitetet. Men når alt kommer til alt, så handler det jo om, at det lykkes os at udnytte den forskning, der foregår på universitetet, til markedsføring af nogle produkter, der er med til at skabe et bedre miljø i verden.